Jeg har tænkt mig at tilplante den her gamle mælkejunge. Der er så nogle små huller i bunden af mælkejungen. Hvis nu det havde været rigtig store huller, så kunne man putte sådan et stykke fiberdug i bunden. Så det gør jeg alligevel, så man kan se. Der skal nemlig sådan noget vækstler her i, for at være med til at skabe dræn i min krukke her. Og hvis hullerne var super store nede i bunden, så vil det bare falde ud. Oven på vækstleren, så kommer jeg noget planteskolejord. Jeg har valgt nogle dejlige planter, som jeg rigtig godt kan lide. Jeg har været ude hos en økologisk landmand og grave noget kål op. Sådan en kål er jo 2-årig, så den vil blomstre til foråret med nogle rigtig flotte gule blomster. Jeg synes, den er skøn at have i krukker hen over vinteren og foråret. Jeg har valgt nogle stassegrønne bregner også, som hedder engelsød. Så har jeg snuppet mig en havetimian. Den dufter skønt, den blomstrer stadigvæk. Jeg har tømt nogle gamle krukker, fordi at jeg skulle rydde op i dem, og der dukkede der nogle løg op, jeg havde glemt. Dem putter jeg lige godt og grundigt herned i også. Jeg har også ryddet op i mit køleskab og fandt sådan nogle gamle gulerødder, som er blevet glemt derinde, og som jeg egentlig ikke har lyst til at spise. Men gulerødden er jo en sjov plante, der er ligesom kålen er 2-årig. Det vil sige, at hvis jeg planter den her gulerod nu, så vil den til næste sommer blomstre med nogle flotte, store, hvide skærmblomster. Og de skal bare proppes ned, sådan at toppen herop, den her top, hvor toppen tidligere har siddet, den er lige i jordoverfladen. Nu er jeg sådan set færdig med min sammenplantning her. Planterne er kommet i, jeg har trykket jorden godt sammen. Sådan. Et stykke efterårs- og vinter- og forårs sammenplantning.